dages ferie, 5 ugers ferie om året, og har ret til at afholde 5 ugers ferie. Der er stadigvæk også den samme opdeling på, om man er funktionær eller timelønnet. Man optjener i begge tilfælde 2,08 dages ferie om måneden. Men er man funktionær, så er det ferie med løn. Og det vil sige, at der også fortsat er et ferietillæg på 1%. Der er så nogle ændringer i forhold til det, som jeg vil komme tilbage til. Men det optjenes stadigvæk, når man har ferie med løn, også et ferietillæg på 1% af den ferieberettigede løn. For de timelønnede, der sker ferieafregningen løbende, og det er en feriegodtgørelse på 12,5% af den ferieberettigede løn, og det er også uændret. Så er der feriefridage, også kaldet den 6. ferieuge. Det er stadig ikke en del af ferieloven. Ferieloven omhandler alene de 5 ugers ferie. Er man så i nogle overenskomster eller andre virksomhedsaftaler har indgået aftale om ekstra feriefridage, også kaldet den 6. ferieuge, det er ikke omfattet af ferieloven. Men det betyder alligevel, at der kan være nogle forhold, man skal ind og forholde sig til her. Det vil jeg komme lidt tilbage til i forhold til virksomhedens forberedelser. Så ferieplanlægning og varsling, grundlæggende det samme. Det vil jeg ikke gå i detaljer med i det her webinar, men jeg kan sige, at det grundlæggende er det samme. Der, hvor der så sker nogle ændringer, det er jo, at forskudt ferie afskaffes. Det er med, at man optjener ferie i et kalenderår, for så kunne bruge det fra maj måned året efter. Det er nu afskaffet, og vi har fra 1. januar, eller fra 1. september fået det, der hedder samtidighedsferie. Det vil sige, at man allerede efter en måneds ansættelse har optjent sin første ferie. Det vil sige, at når man har været ansat i september måned, så har man 2,08 feriedage til rådighed i oktober måned. Det vil sige, at man kan bruge sin ferie løbende, så man optjener den. Og det er sådan, at man optjener ferie månedsvis. Der er tidligere nogen, der har spurgt, hvor man så ikke kunne bruge sin ferie efter den, man havde optjent efter en uge eller efter en dag, men det er ikke tilfældet. Det er sådan, at det optjenes månedsvis og kan bruges måneden efter det er optjent. Så er der nogle nye perioder, som vi også skal lære at kende. Der er det, der hedder en ferieoptjeningsperiode, som går fra 1. september til 31. august året efter. Og så er der en ferieafholdelsesperiode, som er forlænget med 4 måneder. Det vil sige, at ferien den kan afholdes fra 1. september til 31. december året efter. Så man har lagt ind, at der er mulighed for at have en lidt længere periode til egentlig at kunne afholde sin ferie. Så er der også åbnet op for, at man kan aftale forskudsferie med sin arbejdsgiver. Det skal være en aftale mellem arbejdsgiver og medarbejder. Og det kommer vi også tilbage til. Og så er der omkring ferietillægget. Der har det jo tidligere været sådan, at en 1% i ferietillæg, den er typisk blevet udbetalt i april-maj måned i forbindelse med lønnen der, sådan at man har fået sin ferie, eller sit ferietillæg, inden man skulle holde sit ferie. Men nu er det blevet ændret, så det er og står specifikt i ferieloven, at det skal udbetales i 2 rater med henholdsvis majlønnen og augustlønnen, eller løbende i forbindelse med, at ferien afholdes. Det er dog endnu ikke stødt på nogen, der har valgt at gøre, men den mulighed er der også i ferieloven. Så lige lidt omkring de forskellige faser, fordi det skulle jo ikke være nemt, så det var ikke bare den nye ferielov, der skulle implementeres her 1. september. Vi skulle også implementere nogle ændringer i forhold til at komme frem til den nye ferielov. Og der var der et... Det plejer jeg at sige på den måde, at der har været 2 overgangsordninger. Den første, den trådte i kraft 1. januar 2019, hvor vi startede op på et miniferieår. Og så kom det, som vi nok også alle sammen kender som indefrysningsperioden, hvor feriemidlerne ikke måtte udbetales, men skulle,
skulle indefryses og indbetales til den særlige fond. Så nogle faser op til, som vi kan man sige er forbi nu, men der er lige nogle ting, vi skal være opmærksom på. Og så er den nye ferielov, som starter her 1. september. Det skulle vi jo også finde ud af, hvordan vi kunne få et overblik på, når vi skulle implementere det i Synergy's lønsystem. Så det her, det var vores arbejdsmodel, som vi også brugte i forhold til udviklerne, og den har jeg taget med også, fordi der er rigtig mange, der har sagt, at den giver egentlig et meget godt overblik. Og der kan I se ned i de to nederste linjer nu, der har vi henholdsvis ferieoptjeningsperioden og ferieafholdelsesperioden på henholdsvis 12 og 16 måneder. Miniferieåret. Lige nogle få kommentarer til det. Det er ikke så relevant længere, men det er jo det, der gik fra 1. januar til 31. Er det forkert, hvad jeg skrev der? Fordi det var jo kun 8 måneder. Så det var fra 1. januar til 31. august 2019. Og det var 8 måneder, som kunne bruges i perioden fra 1. maj 2020 til 31. august 2020, med mulighed for at kunne bruge det september måned også. Så derfor har jeg også taget det med her, fordi man kan faktisk bruge det her, det man har optjent i miniferieåret her i september måned. Og så er det yderligere indskrevet i ferieloven, at den restferie, man måtte have her i forbindelse med, at den nye ferielov træder i kraft, den bliver overført til den nye ferielov. Så der har man valgt at sige, at der er ikke ferie, der går tabt. Det vil blive overført og indgå til afholdelse efter reglerne i den nye ferielov fra 1. september 2020. Så det var den første overgangsperiode. Så var der den anden overgangsperiode, som også er det, der hedder indefrysningsperioden. I den periode fra 1. september 2019 frem til 31. august 2020, der er feriemidlerne blevet indefrosset. Det er blevet beregnet af 12,5% af den ferieberettede løn, uanset om man er timelønnet eller funktionær. Det vil sige, at den 1% i ferietillæg er faldet bort i den periode, fordi den er inkluderet i det samlede beløb på de 12,5%, og det går op i den sidste ende. Så det, man har optjent i feriepenge i den her periode, er blevet indefrosset. Og det er lønmodtagernes fond for tilgodehavende feriemidler, der holder styr på det. Fonden er en del af lønmodtagernes dyrtidsfond og administrerer sit daglige af arbejdsmarkedets tillægspension, ATP. Og de midler, de kan først komme til udbetaling, når man forlader arbejdsmarkedet. Enten går på pension, eller man forlader arbejdsmarkedet i anden sammenhæng, førtidspension, efterløn, nogle særlige ydelser, flexjobs og varigt ophold i udlandet. Så det betyder også, at man for eksempel går på pension her i oktober måned, så kan man altså først få sin feriepenge, eller de første feriepenge, de kommer først til udbetaling i oktober måned næste år. Uanset om man er gået på pension nu, så sker de første udbetalinger til næste år. Men så er der jo også i mellemtiden, og efter at ferieloven er blevet vedtaget, sket rigtig meget med corona, som har betydet, at regeringen har besluttet, at 3 ugers af de indefrosne og de opsparede feriemidler kan udbetales her i efteråret. Og det er det, der er optjent fra 1. september 2019 til 31. marts 2020. Så man kan søge om at få udbetalt via borger.dk. Og man kan faktisk se inde på borger.dk under lønmodtagernes dyrtidsfond, hvad der eventuelt allerede er indberettet. Det er sådan, at det afhænger lidt af, hvad lønsystem man bruger, om der er sket en løbende indberetning eller ej. Hos Synergy har vi valgt at lave en løbende indberetning. Det vil sige, at man hele tiden kan følge med i, hvad der er blevet indberettet. Men rent lovmæssigt, så skal der først ske en indberetning med udgangen af 2020. Og der har nogle lønsystemer valgt at sige, at vi indberetter det hele på én gang, når perioden er afsluttet. Og i de tilfælde vil man så ikke kunne se, hvad der står på en selv inde på borger.dk. Så det kan være lidt forskelligt, om man kan se noget derinde eller ej.
Så vil jeg lige nævne, at i forhold til, til indberetning, så afhænger indberetningen, om hvorvidt det er nettopenge eller bruttopenge, af hvilken ferieordning man har. At man bruger man feriekonto, hvad de fleste gør, så er det nettopenge, der indberettes. Men det er det også, hvis det er en feriekasse, Horesta, 3F eller lignende. Men vælger man som arbejdsgiver at beholde feriepengene i virksomheden, så er det bruttopenge, der afregnes, og så skal beskatningen ske, når feriepengene de udbetales. Så det er en ændring i forhold til tidligere, som man skal være opmærksom på. Vi haster lidt videre. Der er nogle vigtige datoer for den nye ferielov, som man også skal være opmærksom på. Og hvis vi prøver at gå frem til 1. september 2020, det er den nye ferielov, der trådte i kraft. Og så som jeg nævnte, 31. december 2020, det er fristen for indberetning til lønmodtagernes fond for tilgodehavende feriemidler. Så hvis man vælger at beholde de feriepenge for den indfrosne periode i virksomheden, så skal der ske en indeksering. Den vil finde sted i juni 2021. Og det er også der, man vil blive kontaktet af lønmodtagernes feriefond. De vil tage kontakt til den enkelte virksomhed, hvor det skal afklares, om man vil beholde feriepengene i virksomheden, eller om man vil afregne dem. Og den første opkrævning af forfaldne feriemidler vil ske i juli 2021. Så det er også nogle vigtige datoer lige at kende til. Men jeg har talt med lønmodtagernes feriemidler, og de vil tage fat i alle virksomheder. Så på den måde så vil man ikke skulle gøre noget proaktivt, men man skal selvfølgelig kende til, hvad der kommer til at ske, også i forhold til, hvornår der vil kunne falde nogle betalinger. Ja, og det fører os jo så frem til det, vi egentlig skulle snakke om, den nye ferielov, som lige er trådt i kraft. Og der er nogle nye begreber, som vi har været lidt omkring. Samtidighedsferie, som betyder, at man kan holde sin ferie løbende, så man optjener den. Ferieåret, ferieafholdelsesperioden, har jeg været omkring. Så er der det med ferie på forskud, som jeg lovede at komme lidt mere ind på. Den viser lige den oversigt med de 12 måneder og de 16 måneder, som jeg har været omkring. Igen, meget god oversigt. Men det med ferie på forskud, det er også noget af det, der er blevet snakket en del om, og som måske kan skabe en lille smule forvirring. Men det er jo sådan, at i og med, at vi nu optjener ferie på en anden måde og en anden periode, så kan det være, at man ikke har optjent nok ferie til at kunne holde ferie på de tidspunkter, som man egentlig er vant til. Hvis man for eksempel er vant til at holde efterårsferie og holde 5 dage i oktober måned, og ikke har noget ferie til gode, som er blevet overført, så har man optjent 2,08 dage i september, men man skal jo egentlig bruge 5 dage, så det kan ikke lade sig gøre, hvis man ikke har noget, der er overført, og medmindre man så bliver trukket i løn. Men så er der i ferieloven åbnet op for, at man kan få ferie på forskud. Det vil sige, at man kan aftale mellem arbejdsgiver og medarbejder, at ens feriesaldo må stå i minus. Og giver man for eksempel lov til, at man kan må have minus på op til 5 dage, det vil sige, at man kan få ferie på forskud på 5 dage, så kan man godt holde sin 5 dages efterårsferie. Så har man de 2,08 dage fra september måned, og så vil der, når efterårsferien er holdt, være minus på 2,92, som er skyldige feriedage til virksomheden. Og de vil så, der vil der så blive ske en løbende opsparing til den konto, så den vil komme til at gå i plus igen. Og der er det sådan, at den ferie, som man har fået på forskud, den skal kunne optjenes i ferieoptjeningsperioden. Det vil sige, at man må ikke, når man når frem til 31. august næste år, så skal ens saldo være i 0. Så det er vigtigt, at man kan optjene den ferie,
som man får på forskud i optjeningsperioden. Og det er også en god idé lige at tjekke, om lønsystemet er sat op til at kunne håndtere det, sådan så man ikke selv skal holde styr på det. Det var ferie på forskud. Så er der den femte ferieuge, som jeg også vil nævne, fordi det er sådan, at i forhold til EU's arbejdsmarkedsdirektiv, det omfatter kun 4 ugers ferie. Så den femte ferieuge, der er lidt mere fleksibilitet omkring den. Det er sådan, at de 4 uger, de skal afholdes. Så man skal være opmærksom på, at ens medarbejdere får holdt deres ferie. Og det vil der være en helt anden opfølgning på, end der har været tidligere. Men den femte ferieuge, den kan enten udbetales eller overføres. Og den vil automatisk blive udbetalt efter den 31. december, når ferieafholdsperioden udløber, hvis der ikke er aftalt overførsel. Og overførsel kan aftales mellem virksomhed og medarbejder, enten til at ske den 1. september, når ferieåret udløber, eller til at ske den 31. december, når ferieafholdelsesperioden udløber. Så der er noget fleksibilitet omkring den femte ferieuge, som man skal være opmærksom på. Så er der i forhold til ferietillægget, som jeg også nævnte, der er det blevet ændret, således at det skal udbetales 2 gange om året, sådan som man udbetaler for de første 9 måneder med majlønnen, og udbetaler for de sidste 3 måneder med augustlønnen. Så afslutningsvis lidt omkring virksomhedens forberedelser. Der er nogle ting, som jeg ikke har været så meget inde på, fordi det er sådan en begrænset tid, vi har, men der er selvfølgelig, man skal gøre op i virksomheden, hvorvidt man vil de indefrosne feriemidler for overgangsperioden, som man har mulighed for at beholde i virksomheden, og så løbende udbetalt efterhånden, som de skal falde til udbetaling, om man vil gøre det, eller om man vil indbetale dem til lønmodtagernes feriemidler, og så lade dem stå for administrationen. Det er en beslutning, man skal træffe inden sommeren 2021. Og det kan jo afhænge af, hvad man har af en likvid situation i virksomheden, og hvor meget administrativt bøvl, man ønsker at have internt. Det er i hvert fald en beslutning, man skal gøre sig. Så skal man overveje, hvorvidt de her feriefridage, som ikke direkte er omfattet af ferieloven, men alligevel du spiller lidt sammen, og om optjeningsperioden der, den skal følge den nye ferielov. Det er også noget, som der allerede ligger i en del overenskomster, hvor man har truffet beslutning omkring det. Men hvis det er noget, som man har aftalt i virksomheden, så har man jo også muligheden for at kunne ændre det i forhold til, hvilken periode man ønsker, det skal følge. Og så kan der endelig være noget omkring ansættelseskontrakter og personalepolitikker, hvor man også skal være opmærksom på, om man har noget stående der, som ikke er gældende længere, fordi den nye ferielov er blevet indført. Hvis der for eksempel står, at ferie skal afholdes i perioden fra 1. maj til 30. april året efter, så er det jo ikke længere relevant, fordi det var gældende i forhold til den gamle ferielov, og så skal man have det rettet. Og så er det selvfølgelig vigtigt at være opmærksom på, hvad der står på medarbejdernes feriesalg, at det er opdateret korrekt, og også vigtigt at få medarbejderne informeret om de ændringer. Og i forhold til ændringerne, det kommer jeg lige tilbage til. Men det, en ting mere, man skal være opmærksom på, det er også, at der er nogle nye betalingsfrister i forhold til feriekonto, hvor pengene skal falde tidligere, end de har skulle hidtil, fordi medarbejderne skal have mulighed for at kunne bruge pengene tidligere end hidtil. Det vil sige, at hvis der er en fratrådt funktionær, hvor der skal afregnes feriepenge, så sker afregningen, indberetningen og indbetalingen, den sker den sidste bankdag i måneden. Og for timelønnet, der sker det så den sidste dag i den halve måned, hvor lønperioden slutter, plus en halv måned. Det er sådan lidt tricky formuleret, men det sker, skal altså ske væsentligt tidligere, end det var tilfældet med den gamle ferielov. Og det vil skulle også gerne være noget, der er indbygget i lønsystemet, så det kører automatisk for jer. Men I skal selvfølgelig vide, at der er nogle penge, der skal betales tidligere,
og der kan være noget der i forhold til likviditeten. Så det er mere derfor, jeg har taget det med. I kan se mere om de nye frister også på virk.dk, hvor der er rigtig meget godt informationsmateriale om den nye ferielov. Det har jeg været omkring med de indefrosne feriemidler, det vil jeg ikke gå mere i detaljer med, og heller ikke det med ferieplanlægning og varsling. Så afslutningsvis, der vil jeg sige, at I kan finde mere om den nye ferielov også i Synergy på vores videnscenter, og vi har også lavet nogle blogs om det, og har både en guide til medarbejdere til virksomhed, som I kan finde på de links, jeg har her. Så det var sådan en speed gennemgang af den nye ferielov, og jeg ved, der er rigtig meget at skulle holde styr på, så jeg beklager, hvis det er gået lidt hurtigt, men det var også lidt det, der var formålet her, det var at få givet en gennemgang af ferieloven, og så har I også forskellige nedslagspunkter, kan man sige, hvis der er behov for, at I skal vide yderligere. Ja, det var rigtig fint, Mads. Tusind tak for det. Der er lige kommet to spørgsmål, og det første spørgsmål, det handler om det, du snakkede om i forskudsferie. Der bliver spurgt om, hvad hvis medarbejder holder op og skylder, bør man lave et stykke papir? Ja, det er også et yderst relevant spørgsmål. Der er det sådan, at med den nye ferielov, der er der blevet åbnet op for, at man kan trække i medarbejderens feriepenge, hvis der er i det her tilfælde. Det har man ikke kun tidligere. Det vil sige, at hvis medarbejderen stopper og stadigvæk skylder har minus procent på minus 2 dage på feriesaldoen, så vil man kunne trække det i den sidste løn. Og det står allerede i ferieloven, så man kan sige, at det er implicit, men alligevel vil det være en god idé, at man laver et stykke på det. Det vil sige, at aftaler man i virksomheden, at der er mulighed for ferie på forskud, så lige for lavet. Så får det også fremgår af den aftale, at der kan, hvis der er en saldoen er negativ, så vil der blive trukket i lønnen ved den sidste lønkørsel. Mm. Jeg tror, der kommer lige et spørgsmål i forlængelse af det, der bliver spurgt, var det den 31. i 8. i 21, at saldo skulle være i 0? Ja, ja. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Det er simpelthen sådan, at den saldo, den følger ferieoptjeningsperioden. Det vil sige, at den skal kunne gå i nul, når man når ind til et nyt ferieoptjeningsår. Så det skal man sørge for. Det kan godt være, at man nu, så vil man jo godt kunne give 10 dage på forskud, for det vil kunne nå at blive optjent. Men når man når frem til juni måned, så kan man ikke give 10 dage på forskud, for det vil man ikke kunne nå at optjene. Så det er vigtigt, at man er opmærksom på, at man ikke giver mere, end det kan nå at blive optjent. Så er der kommet et spørgsmål, der hedder, kan arbejdsgiver kræve 5. ferieuge overført i stedet for udbetalt? Du kan ikke kræve det. Det er en aftale, der skal indgås mellem medarbejder og arbejdsgiver. Okay. Så medarbejderen kan heller ikke tilsvarende kræve det. Det er en aftale, der skal indgås. Ligesom det tilfælde med ferie på forskud. Det er heller ikke noget, som medarbejderen kan komme og sige, jeg vil have ferie på forskud. Det er noget, der skal laves en aftale om, og det samme med den 5. ferieuge. Mm. Og så, hvis vi lige vender tilbage til det der med, at saldoen skulle være i 0, så kom der lige et opfølgende spørgsmål om, betyder det så, at der i lønnen skal laves løntræk, hvis saldo ikke er i 0, bliver der spurgt om? Ja, det gør det lige præcis. Det gør det, ja. Det lyder rigtig godt. Jamen, det ser ikke ud til, at der er flere spørgsmål til dit oplæg lige nu i hvert fald. Nej, men ellers hænger jeg også på her, så hvis der dukker nogen op undervejs, så kan vi også samle op på det til sidst. Ja, det lyder rigtig godt. For så synes jeg, at Simon skal tage over og vise, hvordan TimeLock det understøtter den nye ferielov. Jeg har lige lavet en demo her til at vise jer om et helt ny feature i TimeLock, som vi kalder for lønregler. Og det er jo sådan, at den måde, som man hidtil har styret ferien på i TimeLock, det har foregået ind i lønadministrationen, hvor I nok kender processen med, at man går ind hvert år ved 1. maj, og så går man ind og tilskriver de her 25 dage på en bestemt feriekonto eller på en fraværskode, som man kalder ferie. Og så kan man også gå ind og nulstille nogle balancer på de enkelte medarbejdere.
Og det er sådan set den her proces her, som vi har tænkt, vi gerne vil automatisere. Så vi har bygget en form for robot, der kan gå ind og gøre det her automatisk for jer. Fordi nu hvor at, ferien skal tilskrives på månedsbasis, og der også kan være nogle specielle scenarier for de enkelte medarbejdere, så kan det godt blive en ret omstændig proces at skulle gå ind og gøre det her hver måned. Så det er sådan set en automatisering af lønadministrationen, vi har bygget her. Og det er sådan set det, jeg vil vise jer i den demo her. Yes. Når man får lige at få dem sat op. Der er lige én ting mere, I skal vide. Når man hopper ind i systemadministrationen her, så heroppe i højre hjørne, så kan man se, hvad for en version man er på i TimeLock. Og der er selvfølgelig en advanced version og en basic version. Og det kan I se heroppe, hvad for en pakke I er på. Hvis I er på en advanced version, så har I muligvis slået det til, der hedder avanceret løntidsregistrering. Og det gør, at der hvor at vi ligger lønreglerne, ligger det lidt andet sted, end hvor de ligger i basic-pakken. Men i begge scenarier, så vil de ligge under medarbejdere. Her i basic-versionen, der ligger de bare under lønregler. Så man går ind og sætte dem op her. Klik på ny lønregel, og så vil der få det her modal frem her, hvor man kan begynde at sætte det op. Hvis man har avanceret løntidsregistrering til, så vil det stadigvæk være under medarbejdere, men så har man så også løngrupper og lønkonti typisk sat op. Og så vil man gå ind under sin lønkonti, og så sætte det op her som en ny lønregel der. Men ellers, selve setupet og hele funktionaliteten omkring lønreglerne er fuldstændig ens, om man er på basic eller på en avanceret version af TimeLock. Det er bare, at de ligger lidt forskellige steder i systemet. Og igen, hvis I bruger guiden hernede i hjørnet til at sætte det op, så kan den ligesom se, hvad det er for et system, I har, og guide jer derover, hvor de ligger. Ja, og det er sådan set lige sådan starten på, ja, hvor de forskellige ting ligger. Så nu kan vi sådan set gå i gang med at sætte en lønregel op. Så hvis jeg klikker her på ny lønregel, så det første, man skal gøre, det er vælge en regel. Og indtil nu, der har vi lavet to regler, to robotter, kan man sige. På sigt, der har vi tænkt os at lave flere. Det vil jeg også komme ind på senere. Og der vil vi meget gerne have input til, hvad for nogle automatiseringer, I kunne tænke af i TimeLock. Men i første omgang, så ligger der automatisk optjening og automatisk optjening baseret på arbejdstid. Og den første her automatiske optjening er den, man i de fleste tilfælde vil bruge. Det er en regel, som kan gå ind og tilskrive de her dage på jeres feriebalance. Så hvis I har en feriebalance eller en feriekonto, som er sat op til, at man kan registrere ferien i dag og afholde den i dag, halve eller hele dag, som man kan registrere i TimeLock, så vil det bare være en klassisk automatisk optjening. Der kan man simpelthen bare ind og vælge reglen, og så vælger man, hvilken konto den skal påvirke. Så feriekontoen. Så kan man skrive 2,08 og dag. Og så vælger man optjeningsfrekvensen, som er fortæller, ja, hvor tit skal den tjene op, og hvor tit skal den tilskrive ferie, og det vil så være på månedlig basis. Så følger vi i hvert fald loven, som vi lige har hørt på her. Og så skriver man igen. Og så er det sådan set sat op. Så når man så åbner sin feriekonto her, så man kunne se, at der nu ligger en lønregel, automatisk optjening. Man kan også altid klikke ind på den og reagere i den, hvis man vil have lavet om på den. Og det, der sker nu, det er, at den vil her i løbet af september måned tjene de her 2,0 dage op, og så den 1. oktober, så vil den release de her dage ind på jeres feriekonto. Så når I åbner lønadministrationen, så vil der bare stå en postering, hvor der står automatisk optjening af ferie 2,08. Og så vil det være sat ind. Så det er sådan set, selve løsningen, som vi har lavet, og som vil nok dække de flestes behov. Udover det, så er det ikke begrænset til én lønregel. Man kan sådan set bruge det til flere forskellige scenarier. Så hvis man også gerne vil lave automatisering af sin feriefridage, er det også muligt. Og det er bare samme lønregel, hvor man så går ind og vælger sin fridagkonto.
Så kan man enten vælge at tjene det op på månedlig basis, så vil det være 0,42 dage på om måneden. Eller man kan gøre det på den klassiske, eller den gamle måde med 5 dage på årlig basis, da det ikke er omfattet loven, at man skal gøre det på månedsbasis. Og når man så vælger den årlige optjeningsfrekvens, vil tilskrivningsmåneden skulle vælges, og der kan man så tage 1. maj for eksempel. Så bare klik igen. Og så vil man så hvert år 1. maj få automatisk tilskrevet de her 5 dage ind på sin feriefridag konto. Så er der den anden regel her, som hedder automatisk optjening baseret på arbejdstid. Og det er en regel, som vi har lavet for at kunne dække de scenarier, hvor man har medarbejdere, som arbejder skæve uger. Det kunne fx være, at man arbejdede mandag, tirsdag, onsdag 8 timer om dagen, og så torsdag, fredag 5 timer. Det kunne også være, at man har forskellige hver anden uge. Hvis man fx er deltidsforældre, så er der nogen, de arbejder meget i en uge, og lidt mindre end den næste uge. Og det kunne også være, hvis man bare har en 4-dages arbejdsuge. Det vil vi også anse som en skæv uge. Og det og grunden til, at vi laver den her, det er for at sikre, at det ikke er afhængigt af, hvad for en dag man tager sin ferie på, at man så bruger mere eller mindre ferie på sin feriekonto. Så at hvis du arbejder på, hvis du tager ferien på en fredag, så afholder du mindre ferie, end hvis du tog det på en mand, for eksempel. Så det, den går ind og gør, det er, at den laver en gennemsnitsberegning af din normtid på hele ugen. Så hvis du for eksempel arbejder 30 timer om ugen, så vil den gå ind og sige, jamen det er så 6 timer om dagen. Og når du så går ind og laver din optjening her på 2,08, så ganger den så det på din gennemsnitlige arbejdsdag og lægger det til. Og det samme, når den trækker ferien, så vil den så også kunne gøre det. Men sådan at det svarer til en dag lige meget, om det er, hvad for en dag på ugen det er. Det kræver, at man har sat sin feriesaldo op i timer for at kunne gøre det her. Men ellers fungerer det på fuldstændig samme vis som de andre, som den anden regel. Så samme måde, så bare gem, og så ligger reglen på balancen hernede. Og igen, det skal lige siges, at hvis man er på basic-versionen, så ser det ud på samme måde. Der sætter man bare reglen op på sin fraværskode i stedet for. Og så vælger man feriebalancen der. Ja, har man flere scenarier, hvis man fx både har nogle medarbejdere, som vil afholde sin ferie i dag, og nogle medarbejdere, som gerne vil afholde sin ferie i timer, fordi de har skæve uger, så kan man godt sætte flere regler op. Det kræver bare, at man igen er på den avancerede version af TimeLock, og så man sætter løngrupper op. Og så inde i de her løngrupper kan man trække feriekonti ind, hvor man så kan lægge forskellige regler på. Og medarbejderen i TimeLock vil så være tilknyttet en bestemt løngruppe. Nu har jeg lige sat op, hvordan vi gør det i TimeLock. Da vi har medarbejdere både i Danmark og Rejse og Sverige, så har vi lavet 3 løngrupper, som har nogle forskellige konti under sig. Nogle af kontien er også ens, f.eks. flexkontien. Men der er jo forskellige regler omkring ferie og sygdom osv. i Danmark og Sverige for eksempel. Så der har vi sat forskellige regler op på de forskellige konti. For eksempel i Sverige har de 6 uger ferie, så der sparer de 2,5 dage op om måneden i stedet for 2,08. Så ja, og igen, hvis I ikke har set det her før og har spørgsmål til det, så er I selvfølgelig meget velkommen til at skrive til os i supporten, og så vil vi gerne guide jer igennem, hvordan mulighederne er for at sætte løngrupper op i systemet også. Ja, og så nævnte jeg lige i starten, at vi tænker på at udvikle flere af de her regler her. Det kan fx være, at man kunne nulstille sin feriebalance automatisk ved den 31. december. Det kunne også være, at man fx vil automatisk overføre 5 feriedage til det næste ferieår, den 31. december. Det kunne være, at man ville gøre noget ved sin flexbalance, at man kunne sætte et maks på 20 timer på sin flexbalance, eller man overførte hvert måned noget af sin flexbalance til en konto, som gik til udbetaling, eller
eller hvis der var underskud på flexbalancen, så kunne det gå til en konto som tak for lønnen. Men i hvert fald scenarier, hvor I typisk går ind i lønadministrationen hver måned og tænker, det her det er noget, jeg gør igen og igen og igen. Den form for, for opgaver vil vi jo gerne automatisere, så det bliver så nemt for jer som muligt. Så hvis der er noget, som I tænker, det her det kunne være smart, hvis det var automatiseret, for det gør jeg altid, så må I selvfølgelig gerne skrive til os, til os i produktteamet, hvor jeg sidder. Det vil være meget, meget velkommen input, da vi nu har bygget konceptet op her omkring lønregler og gerne vil udvide det lidt. Så ja, det var sådan set det. Altså, det er jo egentlig ret simpelt. Det er sådan set bare ind på kontoen her, og så sætte lønregler op, og så bare vælge optjeningen, og så 200 dage, og så kører det. Vi skal gerne vil teste det. I kan jo først se det, når der er gået en måned, den var den første i måneden, så kan man også sætte en lønregel op på ugebasis, og så vil den jo så release hver uge i stedet for, så I lige kan se, at der rent faktisk kommer en tilskrivning. Det er en mulighed, hvis I gerne vil se det, og så kan I jo altid gå ind i lønadministrationen igen og slette den tilskrivning, hvis I ikke skal bruge den. Men ja, så har jeg ikke mere til selve opsætningen af det. Der er faktisk kommet 5 spørgsmål, Simon. Ja. Undskyld, hvis vi lige starter med det første her. Hvis man afholder ferie i timer, skal den så automatisk tildele 2,08 gange 7,4 timer? Det kommer an på, hvad for en af regler man bruger. Så hvis man bruger lønreglen her, automatisk optjening, og man vælger at tage timer i stedet for dage, så vil man så selv skulle gå ind og beregne, hvor mange timer man vil skulle tilskrive per måned. Men hvis man afholder det i timer, og man bruger den automatiske optjening her, så er det, at vi gør det, altså systemet gør det for jer, så at man bare kan vælge at skrive 2,08 dage, og så beregner den selv ud, hvad er en gennemsnitlig arbejdsdag i timer for den her normtid, eller for den her person, som er tilknyttet den her regel. Og så tilskriver den så de timer, som passer til den dag på ugen automatisk. Mm. Så er vi kommet til spørgsmål 2. Hvad hvis 2 medarbejdere optjener 2,5 dage per måned, og de andre 2,08? Ja. Der er det jo så, at man har 2 forskellige scenarier og 2 forskellige løntider der. Og der vil man kunne gå ind og sætte en løntidskonto op for de medarbejdere, der tjener eller 2,08, og så kan man, eller en feriekonto faktisk, den kan man kalde ferie 2,08, og så en, der hedder ferie 2,5. Og så, når man har sat dem op og sat lønreglerne op, så de passer til begge scenarier, så vil man skulle gå ind i løngrupper og igen opsætte 2 forskellige løngrupper til de 2 forskellige normtider der, og så tilknytte kontien ind i de løngrupper, og så på medarbejderkortet, der går man ind. Her kan jeg vise, og sætter man sin løngruppe op her, det må lige se, hvis det går lidt hurtigt, hvor man så tilknytter medarbejderen til den løngruppe, som så også har effekt på, hvad for en ferie de har, og optjening de har. Ja. Så er vi kommet til et spørgsmål, der lyder, hvis man har allokeret ferietimer og ikke dage per år tidligere, skal man så vælge det igen nu eller på et senere tidspunkt? Altså hvis ens feriekonto er sat op i timer, men man gerne vil skifte den om til dage, er det sådan, det skal spørges? Det kan være, at vi lige kan få noget afklaring her. Vi kan lige... Ja, det er sådan, det skal forstås, Simon. Det er rigtigt. Yes, okay. Altså det, som vil være det nemmeste at gøre, det er, at man faktisk sætter... man kan jo faktisk godt gå ind på sin feriekonto her, og sin fraværskode, og ændre her. Skal det være halve, hele dag eller timer? Men det vil gøre det, altså det er ret komplekst at skulle til at gå ind og lave det om, og så efterfølgende ret se i lønadministrationen alle salg og så videre. Så jeg vil anbefale, at man faktisk bare går ind og laver en
ny konto og en ny arbejdsbud fra bunden af, og sætter den op i dage, og så efterfølgende, så flytter man den feriekonto ind i løngruppen, eller man aktiverer den til på medarbejderen, og så starter forfra så med dage. Men, så det vil være så, man skulle gøre det. Man opsætter en ny feriekonto og en ny fraværskode med i dag, og så aktiverer man den på medarbejderen, og så laver man selvfølgelig en startsaldo, så det passer med dagene tilsvarende de timer, som der var før. Og så kan man starte forfra. Ja. Okay, så er der kommet et til spørgsmål, der hedder, hvad med medarbejdere på deltid? Optjener de det samme? Ja, det er måske faktisk mere et spørgsmål til Mads, men ja, det gør de. Og det, altså de har jo også ret til de her 25 dage, så vidt jeg har forstået i hvert fald. Det er jeg helt enig i. De optjener også 25 dage. Ja. Ja. Og, og det er også derfor, vi har lavet lønreglen der, som bruges til den skæve optjeningstid. Man kan sige, at den også kan bruges til deltid, specielt hvis det er en skæv arbejdsuge. Så tjener den også op, så man får de her 25 dage. Det gør den automatiske optjening sådan set også. Så længe man sætter 2,08 dage på, så vil den bare tilskrive det. Ja. Så er der kommet et spørgsmål, der hedder, hvis man i stedet for automatisk optjening vælger optjening baseret på arbejdstid, optjener man så på basis af faktiske timer eller på normopsætningen? Det var det, der er hele kernen i det. Så man har jo nogle faktiske timer, men de timer, de er sådan set irrelevante, fordi det væsentligste er bare, at man optjener de her 2,08 dage om måneden, uanset om du arbejder 30 timer eller 40 timer, og uanset hvordan du lægger dine timer hen over ugen. Så det vil sådan set bare være på normopsætningen, 2,08 dage, man tjener dem. Vi har bare gået ind og sørget for, at man ikke kommer til at tjene mere en bestemt dag, hvis du arbejder mere den dag, eller du heller ikke afholder mere en bestemt dag, altså flere timer, bare fordi du afholder ferien på en mandag i stedet for en dag. Så det vil være baseret på opsætningen. Mm. Hvad så, hvis man kommer til den 31.08.21, og man har 5 feriedage, man ikke har brugt endnu, laver man så bare en justering og tilføjer de 5 dage på en dato, der hedder den 1.09.21? Ja, altså hvis man vil overflytte dem. Ja, altså lige nu der er der ikke noget i systemet, som går ind og nulstiller feriekontoen. Det er fuldstændig som det var før, det skal man gøre manuelt, så det kan man, gøre, ja. Enten flytte dem over, eller bare beholde dem på balancen. Men igen, som Mads nævnte, så er det jo en aftale, man skal gøre med virksomheden. Man har jo ret til at få overflyttet den her 5. ferieuge, holde den eller få den udbetalt, alt efter hvad man har aftalt. Og det er også her, hvor vi måske tager nok godt kunne se, at man kunne gå ind og lave nogle nye automatikker, som kunne gøre det her automatisk. Okay. Kan man teste alt det her kun på sig selv, så man ikke tester på alle medarbejderne? Ja, det kan du i princippet godt. Det vil så kræve, at du laver en løngruppe, hvor det kun er dig selv, der er i den løngruppe. Så kan du sådan set bare, en speciel løngruppe, der hedder systemadministrator, eller hvad vi nu vil kalde den, og lægge jer selv over i den. Der kan man selvfølgelig også bare kunne lægge alle de andre ting på, så det ikke er sådan, at systemet ser helt galt ud for en. Man så lige putte en ekstra konto på, og så kan man bare teste løs på den. Mm. Så er det sidste spørgsmål, som er, taster højde for, hvornår medarbejderne er ansat. Så hvis man er ansat i midten af måneden, så nedskrives de 2,08 feriedage tilsvarende. Ja, det gør der faktisk. Og det er noget af det, som vi er ved at udvikle færdigt på, som bliver klar her til den 21. september, hvor at vi releaser den her feature fuldt ud. Og det er derfor, den stadig ligger i beta. Så som det er lige nu, så kan I gå ind og sætte det hele op, og det hele virker. Og fra den 21. af, så vil der også være alle de her scenarier med, hvis at du er ansat skævt i måneden, eller
hvad sker der, hvis du ændrer normtiden på nogle bestemte medarbejdere, eller du flytter dem til en anden type konto, så vil systemet gå ind bagom og regne ud præcis, hvad er det, der skal tilskrives i de her edge cases, som vi kalder dem. Yes, så kommer der her et sidste spørgsmål. Hvornår sker tilskrivningen i lønadministrationen / rapporter, når man vælger automatisk at få tilskrevet dage månedligt? Altså vil man kunne se fremtidige tilskrivninger? Vil vi for eksempel i november kunne se, hvad der bliver tilskrevet i december? Så hvis vi trækker en ny saldo per 31.12.20, vil vi så få den tilskrevne ferie for alle måneder med frem til og med den 31.12.20? Nej, det vil man ikke, som det er lige nu. Så tilskrivningen, den sker bare på kalenderdatoen, også i systemet. Så man vil skulle vente helt frem til den december måned, så man kan se præcis, hvad det er. Og, selve tilskrivningen sker den første i hver måned omkring midnat. Men der er ikke nogen, hvad skal man sige, ferieplanlægningsfunktionalitet i det endnu, eller sådan, hvor man kan forecaste sin ferie. Det er også noget, vi har på tegnebrættet, da det kunne gøre det meget nemmere for specielt også tidsregistranterne eller ferieregistranterne at kunne gå frem i tiden og kunne se, hvad har jeg til gode til efterårsferien, når jeg når frem dertil, og så kan jeg registrere sin ferie på baggrund af det. Men som det er lige nu, så nej, så kan man ikke se det. Men det er i hvert fald et kæmpe ønske til udviklingen, Simon, fordi at ellers kan det være svært for folk at holde styr på ferien og det hele, så det er måske noget, du skal tage med til dit team. Yes, den er sjov. Ja, men jeg tror faktisk, at det var det sidste spørgsmål, så jeg vil egentlig bare sige tak, fordi I havde lyst til at lytte med i dag, og tak til dig, Mads, fordi du også var med et rigtig godt oplæg. Jeg håber, I er blevet klogere på det hele med ferieloven, og den her session bliver optaget, så den vil I få tilsendt bagefter. Så tak for os alle sammen i hvert fald. Ha' en god dag. Tak. Hej. Hej.